Mit navn er Jens Winther, og jeg bor til daglig oppe i Ørting, hvor jeg så er, når jeg bor der, er tomatavler. Og ellers arbejder inde i Aarhus og har fornøjelsen af at trille ind af vejen og trille ind af den kommende motorvej, som jo vil komme til at lette en hel masse kørsel udenom Aarhus, så det bliver helt fantastisk. Det er jo en af bekymringerne, hvis vi får en bro, det er, så tror jeg, den herude, så tror jeg, at man glemmer en hel masse af den infrastrukturinvestering, som vi har brug for i resten af landet, fordi så er alle pengene brugt. Og det skulle vi meget, meget nødt ind i. Jeg kommer oprindeligt ind fra Aarhus og flyttet hertil i 21, og har også da jeg boede i Aarhus været meget stærk modstander af Kattegat-forbindelsen. Og det var jo ikke, der er ikke ret mange af i Aarhus, der var, skal jeg helt sige. Man har haft en borgmester, som nu er finansminister, som var meget, meget, meget stærk tilhænger af den her bro. Nu siger han ikke så meget lige for øjeblikket, og det er jo måske klogt nok. Men lurer mig, om han ikke stadigvæk pønser på, og det vil han gerne have opført. Så vi har meget stærke kræfter og skal spille op imod. Jeg har ikke mødt nogle argumenter endnu, som har overbevist mig om, at en Kattegat-forbindelse er en god idé. Det er noget med, at universitetet gerne vil tættere på universitetet i København. Ja, der er også nogle gamle studiekammerater, der sikkert gerne vil mødes med hinanden, og så er der nogle bedsteforældre, der har børnebørn i København. Dem møder jeg faktisk nogle af, som også tør sige, at det handlede om, de går stærkt ind for det, fordi så sparer de noget kørsel, når de skal over til børnebørn. Og det er jo heller ikke et gyldigt argument, synes jeg. Så er der noget med erhvervslivet, og jeg har jo beskæftiget mig med erhvervslivet i uendelig mange år, synes og har lært en gang, at vi eksporterer sydpå og ikke så meget til København. Så jeg kan ikke se, hvad det er, vi skal transportere. Det lugter lidt af Østergaard. De skal have noget frisk mælk over på Sjælland, og nu kan de så få det af 2 veje. Der er så et argument, der faktisk var godt på et tidspunkt. Det var jo, at Storebæltsbroen er ved at sande til, men man har jo bygget en bro nede i Femern, som gerne skulle tages af en hel masse af den sydgående trafik. Og så er jeg jo overbevist om, at så sander den jo nok ikke til alligevel. Hvis de vil have den bro, så lad den gå i land inde ved Beder, eller et eller andet sted derinde. Så kan den gå i land inde på Aarhus Havn Ø, der er fyldt med larm og ballade derinde alligevel, så lad dem endelig få den derinde. Vi behøver den i hvert fald ikke hernede, og den gavner hverken stedet, eller her, eller Danmark for den sags skyld. Derudover, så har jeg beskæftiget mig meget, da jeg boede i Aarhus, med udsatte børn og unge, og er noget af det, der interesserer mig meget. Det vil jeg gerne snakke om. Ikke så meget om mobilitet. Det har ikke. Jeg var en af dem, der sidder og bander i køen, når den ikke flytter sig. Men derudover, så har jeg beskæftiget mig, som sagt, meget med børn og unge, og det vil jeg meget gerne snakke om, men det bliver nok ikke lige nu.